fucking varm den i den del her. Så er vi på vej ned til Hassonissos havnen, hvor vi skal ned på den her bådtur, som vi har bestilt. Det er en heldags forestilling, så der er vi lige ved at klappe en ned her. Så ned til havnen, hvor vi skal med båden, og så bliver det nok en solrig dag, må man sige. Det er edderhyl med varmt. Nogle er lige lidt 30 grader plus, tror jeg. Dejlig vindstille, så som du kan se på ansigtet, så er det sådan en lille smule fedtet og ulækkert. Men afsted på bådtur, det går. Push me deep beneath your skin. Let me ride inside your heart. Free. Take me down and drink me in. Take me, I'm your medicine. Sisi Island, eller sådan et område, der hedder Sisi, hvor at, vi lige sidder og får lidt at spise, tror jeg, drikke forskelligt, i forhold til, at folk er blevet en lille smule, inklusive mig selv, en lille smule søsyge, æderrød med smæk på bølgerne, så det her, det er stop på 2 timer, og så går turen hjem af. Så har vi været på bådtur. Det var en blandet oplevelse, vil jeg sige. Det bød på flotte omgivelser, som I kunne se. Men det bød også på dårlig mave. En lille smule opkast. Ikke for mig, men tæt på, vil jeg sige. Så en blandet oplevelse, men en god dag, vil jeg sige. Nu er det tilbage til hotellet.
så vi ender dagens afsnit her. Og til vi ses igen næste gang. Ha' det rigtig godt.